Jakob Poulsen, hvad går I efter i Aalborg? Ja, det går selvfølgelig efter 3 point, ligesom vi gør i alle kampe, vi spiller. Og det skal gøres på samme måde, som vi plejer. Vi skal have lagt pres på dem, så de ikke får lov at spille deres gode spil. Og hvis det lykkes, så tror jeg også på, at vi får 3 point. Hvad bliver det for en kamp deroppe, tror du, rent spillemæssigt? Jamen, det kommer lidt an på, hvordan det lykkes for os jo, kan man sige. Vi ved, hvad de vil. De vil spille, og de vil spille, og de vil spille, og det vil de blive med. Altså, og hvis vi lykkes med vores pres, jamen, så bliver det en rigtig god kamp. Men derimod, hvis vi ikke gør det, jamen, så kan vi også godt få problemer. Men altså, vi har før vundet kampe, hvor vi har været rigtig, rigtig dårlige, så det kan være, vi gør det igen. Netop med det spil, I leverer i Randers, med den i baghovedet, hvordan er I rent fysisk i forhold til det her slutprogram nu, hvor I skal til Aalborg og så Nordsjælland, og hvordan ser det ud med det hele tiden? Selvfølgelig er folk ved at være brugte og trætte og sådan nogle ting, men det er jo ikke nogen undskyldning. Altså, vi har 2 kampe tilbage, og hvis man ikke kan lige klemme ballerne i 2 kampe, jamen, så skal man finde noget andet at lave. Så den her skal nok være fin nok i morgen. Som det falder ud med Viborg i Brøndby og Aalborg, der smider den hjem mod Esbjerg, der kan I sikre jer medaljer. Hvordan er det rent mentalt at gå ind til den kamp, når man ved det? Ja, det betyder ikke helt store. Altså, vi har et mål, og det er, at vi skal spille europæisk. Og lige nu har vi et mål om, at vi skal prøve, så vi ikke kan lægge pres på Sønderjyske og måske hente dem, hvis de dummer sig. Så der skal 3 point på kontoen, både i morgen og på søndag. De har 3 profiler ude med karantæner. Er det noget, der betyder noget for jer? De har helt sikkert nogle andre, der kommer til at tage over, og de kommer også til at stille med 11, så nej, det er overhovedet ikke noget, vi har lagt væk på.